VM Tarm producerer tankbiler til Norden og England og er markedsledende på det nordiske marked. Alle vores tankbiler er unikke og produceret efter kundens ønsker. De består af mange tusind dele. Undervejs i projektet kan vores kunder ændre deres ønsker. Det betyder, at der sker ændringer i materialebehovet og ændringer i vores ressourceforbrug. Inden vi skiftede til Dynamic AX, var alt, hvad der skete fra vores forkalkulation til vores efterkalkulation, en gråzone. Når vores kunder foretog ændringer i projektet, havde vi svært ved at se, hvilke konsekvenser det ville få for os. Både økonomisk, men også materialemæssigt, hvornår vi ville have behov for nye varer osv. Med vores nye Dynamic AX har vi fået en projektplatform, hvor vi har blandt andet dynamiske projektstyklister, hvor vi hele tiden kan ændre vores materialebehov samt vores behovsdatoer. Derved forventer vi og kan reducere vores tidsforbrug med op til minimum 10%. Med vores nye ERP-system har vi fået et værktøj, der kan hjælpe os strategisk. Vi har vores projekt til at stå åben, ikke bare mens vi producerer tankbilerne, men også efterfølgende. Det betyder, at vi har et strategisk værktøj, hvor vi kan se, hvor vi skal sætte ind, og hvilke fokusområder vi skal have. Med vores nye løsning har vi dokumentation samlet et sted. Det betyder, at vi har en bedre mulighed for at efterleve myndighedernes krav til såvel vores produktion af levnedsmiddelkøretøjer som ADR-køretøjer til farlig gods. Vi havde et rigtig godt og konstruktivt samarbejde med Bredana. De forstod vores forretning og har lavet en løsning, som 100% passer til vores forretningsgang.